magasinering. Med sejl og bum og det hele pakket ind. Så er der Lübecker marcipan. Was ist für deine Frau? Så er vi på bagsiden af hovedindgangen til Lübeck. Ah, das ist sogar ein Vierertisch frei. Jeg siger, så blev det forår med blomster, træer, der er sprunget ud. De første tulipaner har vi set, og masser af påskeliljer. Derhen er mastekran, den som har pillet vores mast af. Lige der. Det er vores plads. Sådan er den hvide pæl. Okay, det var ikke et valg, kunne jeg godt høre. Nej. Jeg er da ligeglad. Super. I Lübeck. Vi sejler rundt om Lübeck. Og lidt igennem. Og vi gik lige derinde bagved i går. Og købte chokolade. Marcipan. Man er lige i gang med at åbne fortroppet. Vi er på vej mod vores første sluse. Bare lidt endnu, før vi er der. Jeg tænker lige, tage en lang, altså nu lige mere, og en rigtig lang, foran, lige sådan med. Måske ja, det kan vi gøre. Essie fik frihed. Har hegn hele vejen rundt. Her var vi nødt til at ligge for natten, fordi slusen, som er 4 meter høj, den er lukket. Nu gør det jo ikke noget at lægge for anker-ish i godseøjne. Sådan et sted som her. I det her vejr. Det kan vi godt lige holde til. Det kan vi nemlig. Assie hun hygger, spiser kødben og kan faktisk bevæge sig rundt, om det passer hende. Luksus.
bare langt væk. Ja. Ja, vi skal også prøve at bruge den her pænt jo. Kan den komme længere ud? Den kan komme. Men så begynder den skal ikke længere ud. Nej, man kan ikke styre det, vel? Nej. Nu skal vi styre rundt om træstammer, eller hvad det er, der er. Træstammer, det derude. Er vi på vej op eller ned? Vi er på vej ned. Okay. Ellers havde vi ikke set så afslappet ud. Og hvor meget af den her går ned? Hvad var det? 4 meter, maks 4 meter og 85. Afhængig af vandstanden på elven. Som vi ikke rigtig har styr på. Selvom de har sagt en masse over radioen. Så har vi fået nogle slusevenner. Til havnen, når vi kommer. Yep. Kan du pege ud, hvor vi ligger henad, cirka? Vi ligger rundt om hjørnet herovre. Ja. Båden er på vej. Der ligger båden. Og så i overmorgen, når vi sejler, skal vi ud i Elben. Og så skal vi et stykke den vej ned. Ikke ret langt. Så kommer Elbe Sejdekanal. Og den skal vi ned af. Min mand, han steger pølser, og det er han så super god til. Au! Ja, det Det er du god til. det er jeg god til. Det er min lyd. Vi kom hurtigt i havn i dag. 10 cm. Yber. Det kan jeg så hermed bekræfte. Måske dels på grund af, at vi har fyldt så mange ting i, men skal vi til endnu en ny første ting. Her fremme efter broen, der har vi skibshæveværket, som hæver os 38 meter op på 3 minutter. Det bliver lidt spændende. Så ligger vi ud for hæveværket og venter på, at vi kan få lov at komme med. Vi ved ikke rigtig hvornår. Vi forlader dig ikke. Vi forlader dig ikke. Ja, så kommer vi ind i hæveværket, som er et stort badekar, der er ved at lukke nu. Og så lige om lidt, så begynder det bare at gå 38 meter op. Og Jeanette står her og har styr på det hele. Så får vi ikke driver væk. Og
deroppe, og sejler ud lige om lidt. Det er helt vanvittigt. Ja, det gik jeg ud fra, der var. Ja, der er masser derovre. Ja. Det er der ikke. Det er først nede bagved. Okay. Så der prøver en igen. Der er ikke nogen. Så fik vi sat i gang. Det går lidt hurtigere end i min sluse, det her. Lige om lidt, så slipper vi tøjningerne og sejler ud. Når man kigger herud. Det var dernede, vi lige har ligget og sejlet. Så vender vi lige rundt igen og ser, at lige om lidt, så kobler vi til den der port deroppe, og så sejler vi ud. Så kommer vi lige 38 meter op i verden, og er på vej ud. Fuldstændig Surrealistisk. Jeg kommer lige i tørvejr. Altså, du skal lige tørvejr. Så lige den her filmer bagud. Nu vil hun sgu ned. Men det var det, jeg... Schleuse Ulsen. Ja. Der var lidt små buler i vandet, eller under havoverfladen. Ikke, René? Jo, det var. Vi hoppede lige en halv meter til den ene side, og så en halv meter op igen. Og så sejlede vi videre. Men det væltede lidt rundt nede i skabene. Så der ligger en stor sten. Skete der noget? Umiddelbart ikke. Vi har ikke taget vand ind, og umiddelbart er der nogle ridser på kølen, som det eneste. Heldigvis. Yes. Så vi tager en tur igen i morgen. Så er det videre. Den er bare lidt kort i dag. Sådan har vi ligget i nat. Nogle gange. Det ser vildt ud. Vores lille båd. Vi skal ikke sove ved siden af sådan en, på siden af kanalen en gang til. Det bliver for voldsomt. Vi bliver vække for mange gange i løbet af natten. Men han satte faktisk farten ned. Så tak for det.